Vi har fået brev fra dronning Margrethe. Hun har svaret på vores brev. Så nu skal vi åbne det, der står til det til familie Skov. Så det er til os alle sammen. Og hun har lavet sin kongekrone om bagpå. Ja. Så vi er meget spændt på, hvad hun har svaret på, hvor vi har bedt hende om at hjælpe os med at bevare kontanter. Fordi vi tænker, hvis der var nogen, der ville hjælpe med at prøve at bevare kontanter i Danmark, så må det være dronning Margrethe, som har sit navn på og sit billede på mønterne, og det er kongens mønt, selvom hun er en dronning. Skal vi ikke bare åbne det? Ja. Og der var nogen, der har haft det åbnet, det der. Jeg tror, det er postvæsenet. PT måske. Det, ja. Det er ægte brev. Er det også noget, jeg kan forstå? Ægte brev, ja. Og det er personligt, det er ikke også noget som det, jeg tror. Kære... Er det nu, skal du lige være stille, der stiv. Kære Martha, Dagmar, Edith og Hjalmar Skov. Hendes Majestæt Dronningen har bedt mig bringe jer en stor tak for jeres fine breve og de vedlagte tegninger med videre. I brevene skriver I om den bevægelse, I har sammen, har sat i gang for at bevare fysiske penge, kongens mønt, og om hvordan fysiske penge blandt andet har været medvirkende til at lære jer at regne og til at forstå pengenes værdi. Som I også selv er inde på i jeres breve, er spørgsmålet om en eventuel afskaffelse af kontanter et anliggende for politikerne i Folketinget. Jeg vil derfor foreslå jer, at I retter henvendelse om sagen til erhvervsministeren, som har ansvaret for området. Erhvervsministeriet kan kontaktes på e-mailen em@em.dk. Med venlig hilsen, Anne Bagmans Felt Gise, kontorchef. Det var et langt navn. Så det er ikke dronningen, der har skrevet under, men de har svaret på vores brev. Ganske fint og sagt, hvad vi mere kan gøre. Så nu vil vi gøre det. Ja, med computerskade. Ja, på en skrivemaskine. Ja. Vil du hellere have haft, at dronningen har skrevet det i hånden? Ja. Tror du så, vi har kunne læse det? Ja, vi kunne læse det, hun har skrevet på brevet. Mm-hmm. Ja. Har hun skrevet noget på brevet? Hvad har hun skrevet på brevet? Det ved jeg ikke. Og til familie Skov. Nej, det er ikke, det er ikke dronningen, der har skrevet her. Nej, det er hendes... Hun har jo nogle ansatte, ikke? Hun har jo men hende, der skrev det, hun kunne ikke finde ud af at bøje ordet. Til familien Skov. Det er rigtigt. Familie Skov. Ja. Mm-hmm. Det er fordi, det er sådan noget, hun tænker, det er en familieskov, hvor man kan... Men der var så mange af os, at vi er simpelthen et skov. Jeg synes, det er meget fint, og jeg er sikker på, at... Altså, det er jo ikke bare sådan, at dronningen er meget glad for at skrive. Slut, jeg det var det. Jeg synes, det er meget fint brev, vi har fået. Jeg synes, det er fedt. Og vi er meget spændt på, om hun... Jeg er meget spændt på, om hun har vores badge på til nytårstalen. Det tror jeg ikke. Det er vi meget spændt på. Ja. Badge? Men der står ikke noget om, at jeg har glemt at putte tingene i. Hvilket badge? Nej, det er heldigt. Hvilket badge? Det er en bevar kontanter badge, som jeg har lavet. Det er ja.